Når du vil kende historien og vide, hvad der skete, kan du gå på opdagelse i gamle dokumenter. Men husk, du får kun svar, som du spørger. En god historie om skibe og konger finder vi i vores kilder, der fortæller, at der blev bygget et skib på Skanderborg Sø, da Christian den 4. var barn. Men hvem satte byggeriet i gang? Det spørgsmål er der flere modstridende svar på. De vigtigste kilder er ofte førstehåndskilder, fordi de er skrevet af en, der var der selv. Frederik den 2. skrev i et brev, at han fik bygget et skib på Skanderborg Sø, mens hans søn, den senere konge, Christian den 4., var barn. Mere usikre i forhold til indholdet er andenhåndskilder, fordi de er skrevet af en, der fortæller om, hvad andre har oplevet. Det gjorde biskop Hensholm. Ved Christian den 4.'s begravelse fortalte biskoppen nemlig, at kongen som barn selv gav ordre til at bygge et skib på Skanderborg Sø. I begravelsestaler bliver der ofte givet et ekstra godt billede af den døde, og kong Christian havde endda vundet et stort søslag. Måske var det derfor, biskoppen ønskede at fremstille ham som et helt særligt barn. Men hvem byggede egentlig skibet? Svaret kommer an på, hvilken kilde vi bruger, og hvordan vi fortolker den. Historikerne træffer altid valg om, hvilke kilder de mener er stærkest. Nogle historikere har ment, at det var Christian den 4.'s far, der fik bygget et skib på Skanderborg Sø, fordi de lægger vægt på Frederik den 2.'s brev. Andre historikere har derimod ment, at det var barnekongen Christian den 4. selv, der fik skibet bygget, fordi de lægger vægt på biskoppens begravelsestale. Fortolkningen, og dermed historieskrivningen, er altså bestemt af, hvilke kilder, der er blevet brugt, og af, hvordan de er blevet brugt. Husk, at kilderne kun giver svar, som du spørger. Hvem gav ordre til at bygge skibet på Skanderborg Sø, da Christian den 4. var barn? Far eller søn? Det afhænger af, om vi mener, at brevet eller talen er mest troværdig. Her skal vi bruge de kildekritiske begreber. Christian den 4.'s fars brev er en førstehåndskilde og står derfor stærkt som kilde. Men overvej altid kildens troværdighed. Havde ophavsmanden et særligt motiv? Det bedste er at finde andre uafhængige kilder, der bakker op om samme beskrivelse. Biskoppens begravelsestale er en andenhåndskilde. Kilden er svagere, fordi biskoppen ikke selv var til stede, da ordren til skibet blev givet. Vurder også, hvorfor biskoppen sagde, som han gjorde. Hvad hans motiv var. Ville han pynte på Christian den 4.'s liv? Og bakker andre kilder hans historie op? Der er fire begreber, du kan bruge, når du arbejder med historiske kilder. Førstehåndskilder. Dem, der er skrevet af en, der var der selv, da det skete. Andenhåndskilder. Dem, der er skrevet af en, der har hørt eller læst om begivenheden. Ophavssituationen. Hvem, der har skrevet kilden, og i hvilken forbindelse. Motivet. Hvad ligger bag kilden? Havde ophavsmanden eller afsenderen en særlig rolle eller interesse i sagen? Kan vi stole på det, der står? Eller en begivenhed eller en person sat i et bedre eller dårligere skær? Historieskrivning bygger på fortolkning af kilderne. Og historikerne har altid truffet valg om, hvilke kilder de mener er stærkest, og hvordan de bruger dem. Her bruger vi Christians far, kong Frederiks brev, til at sige, at det nok var ham, der fik skibet bygget. Mens vi mener, at biskoppen tog fejl, måske med vilje. På Rigsarkivet har vi kilometervis af kilder til Danmarks historien. Også til din. Kom og brug dem, og husk din kritiske sans. Vi glæder os til at se dig.